Hvad regner du med at få ud af dagen? Nogle nye idéer til, hvordan vi som forskere kan bruge den her teknologi, og forhåbentlig også nogle kontakter til danske virksomheder, der arbejder med sporingsteknologier. Hvad synes du, det er spændende ved centimeter præcis sporings- og positioneringsteknologi? Vi får nogle muligheder for at holde styr på, hvor ting er henne i en helt anden skala, end vi har været vant til fra GPS eller RFID-tracking. Nu kan vi følge det helt ned i millimeters nøjagtighed. Det åbner en helt ny verden for os. Hvilke anvendelsesområder ser du inden for den her nye teknologi? Der er rigtig meget. Det kan være helt ned til at styre små minirobotter. Det kan være legetøj, der lige pludselig kan fortælle, hvor det er henne på gulvet. Det kan være styring af bevægelige enheder i hjemmet fremover, vores gulvstøvsuger. Det kan være, der er så mange muligheder. Hvor meget satser I på IT-universitetet på den her nye teknologi? Det gør vi rigtig meget. Sporing er en måde at få forbundet den fysiske og den digitale verden på, fordi vi lige pludselig kan få tingene til at efterlade, altså fysiske ting til at efterlade et spor af, hvor har de været henne, og hvor er de henne lige nu. Og det gør også, at vi kan styre dem meget mere præcist. Så det er gennemgående, at vi interesserer os for, hvad er det for nogle IT-arkitekturer, der skal til for, at det her det kan komme ud til en bred offentlighed og blive brugt i en meget større sammenhæng end det, der er blevet hidtil. I forhold til din virksomhed, hvad vil så være det nyskabende ved at bruge den her teknologi? Det er det, at du sekund for sekund kan vide med en centimeters nøjagtighed, hvor er den enhed, som jeg er interesseret i at styre eller finde, hvor er den henne? Og det har vi ikke kunne gøre, i hvert fald ikke med den meget høje opløsning, og ikke indendørs, som vi har kunnet gøre det udendørs med GPS i en 15-20 meters nøjagtighed, så kan vi gøre det indendørs og i centimeters nøjagtighed nu.